Så er Jeppe igen, har været netto 86 kroner, tror jeg. Der er helt varmt og lummert. Vi kunne godt gå i t-shirt og shorts. Vi får nu 20. september, der er, tror der er 17-18 grader varmt derude og sådan noget. Som sagt, jeg har det helt sved og sådan noget, fordi der er så varmt derude. Der er lunt. Så gider jeg ikke at sidde og åbne nu. Så upload i morgen. Jeg skal se det 103 gange. Klokken er 11, da jeg vil seng, og så Star Trek og spise de der chips. Der er helt vildt varmt der. 17-18 grader så. Som der så kold cola i morges, fordi jeg har købt to med. Og pizza skal i fryseren. Den skal fryse så hurtigt som muligt, fordi den er nærmest 20 grader varmt. Og det er så først godt i morgen. Der. Så købte jeg to i der kiks. Det er 7 kroner og 4,25. Nedsat slik til 25 kg og mørkagelse i vinteren, og det gemmer vi. Så jeg skal lige have mine bukser ind.